Velkommen til Tabast, Antikmuseets 3000 år gamle mumie fra det 21. dynasti. Hun er ikke noget specielt smuk mumie, og det er af den simple grund, at hun faktisk ikke blev mumificeret, men snarere skeletteret. Så der er et misforhold mellem denne lidt tarvelige mumie og så den ret flotte sarkofag. Fra det 18. dynasti, og det er ca. 1500 år før vores tidsregning, begyndte man at tage hjernen ud gennem næsen på de døde. Tabast er en undtagelse, fordi hun fik fjernet sin hjerne gennem en opmejsling af ganen. Hun blev et sted mellem 40 og 50 år gammel, og ud fra længden af lårbensknoglen har man regnet ud, at hun var lidt over 1,5 meter høj. Hun har kun én tand tilbage, og den sidder i undermunden, og hun har været tandløs i ret lang tid, før hun døde, hvilket ses ud fra, at kæberne er helet op, så der er altså ikke disse huller, hvor tænderne skulle have været forankret i kæberne. Fra det 12. dynasti, og det er 2000 år før vores tidsregning, der tog man alle indvoldene ud gennem et snit i venstre flanke. Alle de indre organer undtagen hjertet, for hjertet det skulle følge med resten af legemet på den videre rejse mod dødsriget. På denne rejse, der passeredes døds- og balsameringsguden Anubis med sjakalhovedet, og her blev hjertet vejet mod sandheden. Sandheden er symboliseret med en fjer i den højre vægtskål. Klarede man ikke den test, så stod bæstet klar til at fortære en bagefter. Og bæstet, det var en sammensætning af de 3 farligste dyr, man kendte langs Nilens bredder. Det var krokodillen, det var løven og det var flodhesten. Nu er det ikke kun faraoner, ypperste præster og departementschefer, der blev balsameret. Andre blev det også, som vores danserinde her. Men rigtig mange almindelige borgere, de blev begravet i det tørre ørkensand. Og for mange af dem galt, at de nåede at tørre ud i dette tørre sand, inden forrådnelsesprocesserne satte i gang. Og dermed så blev de sådan set mumificeret på den måde. Dem har man kunnet gennemgå. Over 30.000 mumier har været tilgængelige for en gennemgang. Nogle få er fundet og har lidt af blæresten, nyresten, galdesten. Ikke ret mange. Men kendetegnende for alle 30.000 undersøgte mumier er, at man har ikke fundet tegn på ar efter kirurgisk indgreb. Det eneste, der er set, det er helede knoglebrud, og det var de ikke engang særlig gode til, fordi de brugte for små bandager, så knoglerne helede op under en forkortning. Og det betød, at hvis der var knoglebrud i benet, så var man halvt bagefter. Der var dog et kirurgisk indgreb, der var meget udbredt, og det var omskæring af penis. Og den græske historiker Herodot, han mente, at det var fordi Egypterne foretrak at være renlige frem for kønne.